Aarhus Universitet har tætte bånd til kongehuset. Vi tager den lige en gang til. Aarhus Universitet har tætte bånd til kongehuset. Hendes Majestæt Dronningen har studeret arkæologi og statskundskab her på stedet. Og Hans Kongelige Højhed, Kronprins Frederik, er kandidat i statskundskab fra universitetet. Derfor indstiftede Aarhus Universitet i 2010 Dronning Margrethe den Andens rejselegater i anledning af Hendes Majestæts 70-årsdag. Og i 2012 markerede vi Hendes Majestæts 40-års jubilæum som regent ved at oprette endnu to rejselegater. Med legaterne hædrer vi fire studerende, som på forskellig måde har udvist et særligt engagement på Aarhus Universitet. Jeg vil nu bede Karoline Elisabeth Fisker, Lasse Bæk Tostrup og Simon Ries og Lasse Leipziger om at træde frem. Kære Karoline, i Aarhus Universitets klassisk arkeologiske miljø er du kendt som en yderst talentfuld og hårdt arbejdende studerende. Din dedikation til studierne har betydet, at du ikke alene har scoret topkarakterer undervejs både på kernefag og tilvalgsfag, men du har også afsluttet din bacheloruddannelse et halvt år under normeret tid. Den ekstra tid har du naturligvis brugt på et praktikophold i Italien, hvor du også har besøgt arkeologiske lokaliteter og museer rundt om i landet. Du har ambitioner om at studere både ved Leiden og Oxford, og i løbet af din kandidatuddannelse vil du således berige dig selv. Og desuden vil du gerne have mulighed for igen at besøge Lille Asien, hvor du tidligere har deltaget i konferencer og rejst rundt på egen hånd for at lære mere om områdets historie. Det er mig en glæde at kunne bidrage på Aarhus Universitets vegne ved at overrække dig dronningens rejselegat. Lasse. Kære Lasse, på diplomingeniøruddannelsen i informations- og kommunikationsteknologi har du allerede markeret dig tydeligt som en ambitiøs og talentfuld studerende. Dine undervisere kender dig som en person med et enormt fagligt og intellektuelt overskud. En studerende, der trives både med selvstændigt arbejde og i samarbejde med andre. Her sætter du høje mål for dine og dine medstuderende. Og din kreativitet og din samarbejdsevne er med til at sikre, at I som regel når målene. Det afspejler sig også i dit karaktergennemsnit. Som et led i din uddannelse har du valgt at søge internationale udfordringer. Og jeg ved, at du allerede har fået en studieplads ved University of Connecticut i USA til næste år. Det glæder mig derfor, at jeg i dag kan overrække dig dronningens rejselegat. Simon. Kære Simon, du gennemførte din bacheloruddannelse på idræt med stort engagement og på et højt fagligt niveau. Din bacheloropgave om styrketræning indbragte dig et klart 12-tal, og du har allerede sporet dig ind på, hvordan du vil arbejde videre med emnet i dit speciale. Du har involveret dig i forskningsarbejde og var med til at publicere to videnskabelige artikler om nyskabende træningsforsøg. Du har også bidraget til dine medstuderendes uddannelsesforløb. Som studenterunderviser på hele tre kurser har du udvist solid faglighed og selvstændighed, ligesom du også har deltaget i internationale netværk for at videreudvikle kurserne. Det er mig en glæde at kunne overrække dig dronningens rejselegat. Kære Lasse, gennem din studietid på statskundskab har du vist dig som en dedikeret og ambitiøs studerende. I studiearbejdet har du demonstreret overblik og selvstændighed,
og det afspejler sig også i dine karakterer. Du har bidraget som studentermedhjælp til et forskningsprojekt, og du har ligeledes lagt kræfter i det frivillige arbejde med Aarhus Symposium. Du har en international familiebaggrund, og derfor har du som en naturlig ting også søgt til udlandet som en del af din uddannelse. Jeg ved, at du har fået en studieplads ved det prestigefyldte Sciences Po i Paris. Det glæder mig på Aarhus Universitets vegne at kunne bidrage til dit ophold med dronningens rejselegat. Jeg vil ønske jer alle fire en fortsat god uddannelsesrejse, og så synes jeg, at vi alle sammen skal give dem endnu en stor velfortjent hånd.